Nu skal vi til at stege en af de mest fantastiske fisk. Og det er altså rigtig, rigtig nemt. Det er torsk, vi skal stege. Det er lige vendt lidt mel. Man kan også vende det i romel, man kan også vende det i ret. Men vi har bare vendt det lidt mel, og det er cirka samme måde, du steger det på alligevel. Så torsken ligger klar her i filéer. Vend en lille smule mel. Vi tager en lille smule olie på panden. Sådan der. Og en lille smule smør. Smøret giver rigtig god stegesmag. Olien gør, at man kan stege ved dejlig høj temperatur. Og det skal vi. Vi skal bruge noget det dejlige af. Det må ikke koge, det skal stege. Så det fordeler vi lige på panden her. Sådan der. Og smør skal lige op og bruges en gang. Og der skal bare fuld hammer på panden. Så olien vil være godt varmt. Fedtstoffet vil være godt varmt, til vi kan stege. Så vi tager vores torsk og lægger på. Og starter altid med at lægge det på tættest på mig, og så ud mod, væk fra mig selv, så olien lærer og fedtstof ikke sprøjter op på mig selv. Sådan der. Sådan der. Og en rigtig god stegelyd. Bobler og syder, ligesom det skal være. Hvis det ikke ser den her lyd, når du starter med det første stykke, så vent og lad lige panden lige lidt mere varm, og så slæk på bagefter. Det er vigtigt, at steger fra starten er i koger, ellers får man ikke den der fine brune, stegte farve på fisken. Skal lige stå en 2-3 minutter på den her side, så tjekker vi lige, om det har fået den der fine, flotte stegefarve. På den side, så kan vi vente om og starte videre på den næste side. Skal man lige være opmærksom på, at der er jo meget forskel på højden. Det er jo et meget tyk stykke. Det er jo et meget fladt stykke her ved halestykket. Det er nok et nakkestykke der. De flade stykker, dem skal vi vende først. De bliver hurtigere færdige end de tykke. Så tager jeg min palet og min gaffel, lige holder styr på. Og så vender vi det om. Oj, for at se, når flotte gyldne farver, der er stegt her. Så er et fladt stykke mere her, det vender vi også lige med det samme. Sådan der. Man kan næsten fornemme, hvordan den er blevet helt sprød på oversiden. Vend det lidt forsigtigt, så det ikke sprøjter med fedtstof. Sådan der. Det vi skal holde øje med nu, det er, om torsken begynder at flage. Torsken er, dens kød er ligesom sådan nogle lameller, eller sådan nogle, ja, nærmest skiver inde i. Man kan næsten se, hvordan der er de her skiver inde i torsken. Når de her skiver eller lameller inde i torsken, i kødet, begynder at være helt hvide og falde en lille smule fra hinanden, så er torsken ved at være færdig. Det tjekker man altså ved lige at røre ved her. Forsigtigt. Se om det er til at skille ad. Den her begynder allerede nu at godt vil skille ad her, hvor jeg har trykket. Den er altså lige ved at være der. Det må ikke være gennemsigtigt. Det skal være helt hvidt kød. Nu begynder de flade stykker ved at være klar. Så dem tager jeg af først. Og der skal man altså med fisk skal man være lidt forsigtig, for det kan godt falde fra hinanden. Så paletten ind under, brug en gaffel til at lige støtte det med. Og så er den klar her. Det her hele stykke her, det ser også ud som om det er klar. De andre tykke stykker her, de skal altså lige have lidt længere, inden det begynder sådan at gå fra hinanden. Jeg trykker lige lidt på dem, for at se om kødet vil gå fra hinanden, om det er blevet helt vildt hele vejen igennem. Herover tror jeg, der er lige ved at være der. Prøv lige at tjekke en gang til her. Prøv at se her. Så det er også lige ved at være der. Så bliver de tykke stykker også klar. Sådan der. Og så prøver vi lige at tjekke her, om de tykke stykker også er blevet klar. Jeg har lige skilt med. Prøv at se, hvordan det skiller af de her flager, jeg snakkede om. Giv det en lille smule salt. Og en lille smule peber. Sådan der. Og så smager citronsaft, altså. Rigtig godt til fisk. Det må man altså også gerne give det lidt af. Bare lige et par dråber. Så er der dejligt, dejligt stegt torsk. Det er altså sindssygt nemt, og det skal man altså bare gå i gang med lige med det samme og imponere hele familien. Prøv lige at se det her stykke.